Magnus Kostrup, du starter på kanten i dagens opgør mod din tidligere klub AGF. Vil du sætte nogle ord på den her kamp? Jamen, det er ikke, jeg vil ikke sige, at det er vores mest sådan sprudlende spillende kamp, men der er nogle gode sekvenser, og så slutter det så af med, at de får sådan en scoring til sidst, og den er lidt hård at sluge. Ja, for vågen gør den på jer, det er kamp eller sæsonens første clean sheet, vi er på vej mod. Ja, du siger det selv. Den er lidt tung. Synes, vi har fortjent bedre, uden at lyde, som om vi har ondt af os selv. Men jeg synes, vi har fortjent 3 point faktisk, men i hvert fald 1. Så den er selvfølgelig lidt tung lige nu. Og vi har en formationsændring til dagens kamp, og du kommer ud på kanten. Vil du sætte lidt ord på, hvad det betyder for dig at spille på kanten i stedet for på toppen? Jamen, selvfølgelig, det skal ikke ligge skjul, at jeg er en normal kantspiller, og det har været anderledes for mig at spille angriber. Det har jeg gjort sidste år. Nu har jeg spillet lidt 8 i år, så det var dejligt at være tilbage på kanten, kunne bruge Adam. Og jeg synes egentlig, der er mange fine situationer, vi har i anden halvleg, og jeg har selv en afslutning til sidst, som jeg selv efterfølgende er lidt træt af. Den kunne jeg godt have gjort noget ved. Men ellers er der faktisk fine situationer, hvor vi får angrebet på dem, og det var egentlig dejligt. Tak.